video. I dag så skal vi spille noget Roblox. Det er meget efterspurgt, og det er faktisk sådan et agtigt vandland. Jeg så, der var rimelig mange, der spillede det. Så yes. Wow, okay, lad os bare prøve en rutsjebane. Jeg synes ikke... Okay. Ah! Okay, den røde, den var sådan rimelig vild. Jeg er ikke sikker på, at jeg tør at prøve den røde igen. Men der er sådan rimelig mange rutsjebaner. Okay. Det måtte jeg jo bare ikke lige få lov til. Den der rutsjebane, den gad jeg også gerne prøve. Men vi starter ikke lige med de vilde. Så der vil stå på skærmen lige nu, hvad I kan spole frem til, hvis I vil se alle. Hvis I vil se, eller det ved der måske, så vil der se, hvornår I skal hen, eller hvornår, hvilken tid den første vilde rutsjebane kommer. Så yes. Den røde, det var i hvert fald ikke lige den vildeste. Den kunne vi næsten bare gå nedad. Men, ja. Så... Bum. Jeg vil faktisk også gerne lige prøve den. Ej, den grønne, den ser lidt farlig ud. Og det gør den gule også. Jeg prøver med den her. Ah! Okay, så kom rutsjebanen. Ah, okay, den var ok. Jeg klager ikke. Ej, den røde, den var altså ikke så sjov. Det var den blå egentlig heller ikke. Skal vi prøve den grønne nu, og så den gule til sidst, og så tjekker vi også nogle af de andre her. Og så bedømmer vi, hvilken rutsjebane vi synes, der er bedst. Eller den vildeste rutsjebane måske. Så yes. Men det... Okay, den der skal vi i hvert fald op. Det er nogle store rutsjebaner. Og brede. Okay, så var det den grønne her. Og den grønne, den tror jeg faktisk godt kunne blive lidt sjov. Nå, nu ved jeg, hvorfor de andre rutsjebaner, de ikke lige virkede. Okay. Sara, eller hvad? Ja, Sara hedder hende, der sidder foran, og synes du, det var en god rutsjebane. Og jeg har forresten taget bare mave, fordi at... Det synes jeg lige kunne være lidt hyggeligt, nu når vi alligevel skal ud og bade. Ja, indtil videre er der ikke så meget vandpark eller vandland over det her rutsjebane. Fordi at jeg... Det her minigame, det hedder bare waterpark. Altså vandpark. Vi går lige på galenderet her. Lad os tage den røde igen. Så sidder vi lige forrest. Er du sikker på, at du... Ah, nej! Nej. Jeg glæder mig overhovedet ikke. Nej. Au! Okay, jeg... den røde, den var faktisk rimelig vild, når man lige havde en båd at sidde i. Okay, den kommer jeg måske ikke lige til at prøve igen. Det gjorde lidt ondt. Ja, jeg kommer... Eller... Jeg ved ikke helt, om jeg tør at prøve den røde igen. Den var sådan rimelig vild, når man turde. Men der kommer ikke til at stå på skærmen alligevel, hvor I skal spole hen. Så, ja. Flot i den gule. Den ser rimelig vild ud. Ej, lad være med at skubbe. Det var ikke sødt gjort af jer. Så, der sidder vi lige her. Nej. Nej. Ah, nej, nej. Nej. Ah. Oh my god. Den var vild. Jeg synes i hvert fald, den var rimelig vild. Men jeg tror også, den der hvide en herover, den bliver rimelig vild. Men ja. Okay, så man kan også løbe hurtigt og alt muligt.
Okay. Så kan vi lige sidde ned. Wow, vi var gode til at sidde ned. Hjælp, reset. Okay, hvad skal vi så nu? Ja, okay. Så kan vi lige prøve den blå her, og så smutter vi over til nogle af de andre rutsjebaner. Okay. Please, please sig, den her ikke er så vild som de andre. Den der gule en, nej. Oh, der var en anden båd. Okay, nej, det er ud af den rutsjebane. Den var lidt for vild. Den var rimelig vild. Det er jeg. Den kommer jeg måske ikke lige til at prøve igen. Men den vildeste af de her, det var nok den gule. Den kan jeg nemlig rimelig godt lide. Eller også var det den blå. Ej, det var den gule, synes jeg. Så lad os gå over til dem her. Og så prøver vi lige den her. Ej, jeg vil i. Sådan, nu sidder vi her i hvert fald. Der er der ikke andre, der kan tage vores plads. Åh nej. Så ryger vi lige ud i en dejlig pool. Ah, det er dejligt vand, det her. Så skal vi lige ud og svømme. Jamen, så skal vi så bare til at gå hele vejen op igen. Jeg løber lige. Jeg er hurtig. Ja. Hej, lad være med at skubbe. Så skal vi lige herop igen. Og så begynder vi lige at gå igen. Okay, skal man også sidde i en båd herop? Please sig, man ikke skal sidde i en båd. Klik på gulvet for at starte. Nej. Au, jeg slog hovedet. Der har vi også nogle små nogle herovre. Lad os prøve den her vive. Den er ikke så stor. Heldigvis er en Roblox, man ikke så høj. Okay, hvordan skal jeg kunne være her? Okay, au. Hey. Hvad er det der for en rutsjebane? Nej, jeg vil ikke være friend. Jeg accepterer altså kun folk, jeg kender til friend. Så resetter vi lige. Hvilken en skal vi måske prøve nu? En lille en her. De tog min båd. Wow, nej, den er vild. Nej. Hjælp, jeg er stadig i båden. Over en badebold. Okay, så er der også en lille bitte grøn en her. Ej, jeg skal ikke svømme. En lille bitte grøn en. Den håber jeg ikke er så vild som alle de andre. Ej, jeg forsvinder lige i hovedet. Okay, så man skal have en båd og alt muligt i den her også. Okay. Gæst, jeg tror ikke. Nej. Okay, den var ikke så vild, den her. Jeg skal prøve den røde her. Jeg tror faktisk allerede, vi har prøvet den røde. Vi prøver den igen. Hvad? Nej, vi har ikke prøvet den her. Oh my god. Jeg synes lige, jeg sidder lidt fast herinde. Vent, er der også nogen helt herom? Ja, der er. Jeg håber faktisk for en gang skyld, der er vand i dem, for alle de andre vandrutsjebaner har der ikke været vand i.
Løb. Njavn. Vi er mega hurtige. Vi er verdens hurtigste. Måske ikke, men vi er. Okay, hvilken skal vi prøve først? Vi tager den orange. Båden frem, tak. Og der er stadig ikke vand. Okay. Jeg kigger bare ned i jorden. Lol. Den var faktisk rimelig vild, hvis I spørger mig. Jeg tror lige, vi løber den samme vej op. Og igennem det her glas ned. Ej, det ser creepy ud der. Please, jeg kan komme op. Ja, okay, det kunne jeg godt. Hvorfor er de grønne både er ens? Alle de grønne både er ens. Hej. Hvem er du? Ud af min båd. Wow, vi kommer til at... Ah! Nej, der var en inde i rutsjebanen. Hey, hold op. Nej, hold så op. Han følte efter mig, der. Og der var et piv. Ej, hold så op. Hvad er der her? Jeg bliver seriøst ved med at følge efter os. Okay, der fløj han lige lidt. Og vent. Det er Alexander, det der. Lol. Så skal vi lige ud i poolen. Åh, dejligt. Og så skal vi lige ud og svømme. Åh, dejligt at lige få svømmet lidt. Nå, dejligt lige at få dykket lidt også. Hvad må vi skal prøve nu? Vandlandet er ikke så stort, synes jeg. Er det allerede nu, vi skal til at bedømme, hvilken rutsjebane, der var vildest? Ej. Vi skal da lige tage den her igen. Den var nemlig god. Alexander, han kan bare ikke komme op. Okay, det kan jeg heller ikke. Okay, man bliver bare boostet helt vildt. Okay, man skal ikke lige prøve at kravle op af den her rutsjebane. Det kan jeg godt lige lidt se. Vi sætter, så kommer vi da i det mindste derop. Tror jeg. Ja, tæt på. Så skal vi bare lige hernede. Hvordan ved Roblox, at jeg optager? Det er da... Helt umuligt nærmest. Roblox har Roblox en eller anden kontakt med Bandicam, eller hvad? Jeg tror, Roblox har en eller anden kontakt med Bandicam. Ah! Vi skal lige sidde i den her. Nej, vi skal ikke sidde i den. Ah! Wow! Okay, det er meget bedre end båd. Ah, jeg vil ikke ud. Løb. Vi løber. Njavn. Okay. Man er måske lige lidt for hurtig, når man løber. Ej, hold så op.
kan ikke lide det. Jeg vil op. Og så lad os lige gå og så reset. Nå, men er det til, at vi bedømmer, hvilken rutsjebane, der var vildest? Ja, jeg tror faktisk, at jeg vælger den orange. Så vi prøver lige den orange igen, fordi den vandt konkurrencen. Åh! Ja, den er vildst. Nå, men... Så jeg vil gerne sige tusind mange gange tak, fordi at du har set med. Hvis du nåede videoen, så må du meget gerne smide et like. Og ja, husk at subscribe, det betyder virkelig meget. Og vi er faktisk rimelig tæt på at ramme de 50 subscribers. Så yes, skriv gerne en kommentar, om jeg skal optage mere Roblox, eller om jeg bare skal blive ved med Minecraft og Diebio og Ark og alt det der. Nå, men vi ses. Yeah. For mini walls, yeah.